Jeg tænker på mine børn hver dag. Jeg har altid tænkt på mine børn hver dag. Fordi et af dem er dødt, betyder det ikke, at jeg tænker mindre på ham. Tværtimod. Jeg oplever det som presserende nødvendigt at tænke endnu mere på ham. Jeg oplever det som presserende nødvendigt at vende mig derhen, hvor han er. Altså i døden. I ikke-tid. Altså i den modsatte retning, så at sige, fra der, hvor mine andre børn befinder sig i fortløbende tid. Jeg gør ikke forskel på mine børn. Jeg elsker dem alle sammen lige højt. At have flere børn giver automatisk en oplevelse af demokratisk kærlighed. Fordi et af mine børn er dødt, betyder det ikke, at jeg opgiver den demokratiske kærlighed. Min kærlighed er den samme. Min kærlighed vil altid være den samme. Jeg tænker på mit døde barn. Hans tid og hans liv er indfoldet i mig. Jeg har født ham. Jeg skal rumme hans død. Jeg vil stadig kæmpe som en løvinde for ham. Ingen skal gøre ham uret. Ingen skal glemme ham. Ikke så længe jeg lever. Jeg beskytter ham stadig. Jeg kender ham stadig præcis så godt, som jeg kender mine levende børn. Det er en meget fysisk fornemmelse. Han er inde i mig. Han er inde i min krop.